Ja, hej og velkommen til den her lille video om, hvordan man bedst afspiller min lydbog på en media player. Her er jeg inde på App Store, og jeg har fundet VLC Media Player, som I kan se her. Jeg er i gang med at downloade den. Det tager lige lidt tid. Den blå skal lige op der, men dejligt, I er her, og håber, I vil gå den lille ekstra mil for at lytte til min lydbog. Det er jo ikke lige så smart som nogle af de andre store streamingtjenester, men det kan bruges her. Går vi lige ud på hjemmeskærmen. Den ligger dernede i hjørnet, højre hjørne, så vi kan se den lille kejle. Jeg tænder den lige her, så I kan se, bum, vi lukker lige for den der og den der, så kan I se, her er der et tomt mediebibliotek, men det var ikke ved. Lad os lige gå ud igen her. Så swiper jeg ned ovenfra og åbner mine arkiver. Jeg kan se, jeg leder lige efter den her, så kan I også finde den arkiver. Og så er jeg inde på gennemse. Og nu går vi lige ind på VLC. Den har lavet en mappe inde på min telefon. Og I kan se, at jeg trykker på den. Der er ikke noget herinde, der står placer medier her for at afspille dem. Tilføje dem, tror jeg, der skal stå. Vi går lige ud igen. Går tilbage til gennemse menuen. Og så søger jeg efter rejsen. Og den ligger der. Jeg holder fingeren nede på den. Det var ikke den. Det var en anden. Den ligger ved siden af. Det er den, jeg skal bruge. Og så skal jeg trykke på flyt. Jeg skal have flyttet den over i VLC-mappen. Og så trykker jeg på kopier her. Sådan. Og så skal vi lige tilbage igen. Vi søger på VLC igen. Og der ligger mappen, og der ligger rejsen til den sidste by, lydbogen. Så trykker vi på den fil, og så går den automatisk ind på afspilleren. Så skal man lige vente lidt. Den skal lige loade en lille smule, og nogle gange skal man lige huske at vække skærmen. Den går hurtigt i sort herinde på afspilleren. Det skal man ikke sådan bekymre sig om. Og den kommer lige om lidt. Jeg bliver bare ved med at trykke på play. Sådan. Sidste by under de sorte bjerge ved tidens ende. Tekst, indlæsning og musik af Mikkel Stubbe Teglbjerg. Lige præcis. Og så spoler jeg lige lidt frem, så jeg kan vise jer. I kan høre, at jeg snakker stadigvæk. Jeg har så cirka 2 timer inde i. Jeg fik med det samme fat i bindet, og med en del besvær fik jeg det bukseret med mig ned på gulvet igen. Godt, jeg pauser lige igen her. Så kan I se, at vi er cirka 2 timer inde her nu. Nu lukker jeg ned for alle de her. Jeg har også lukket ned for VLC Media Player. Hvis jeg så gerne vil høre den fra samme sted igen. I kan se, der er ikke noget lige nu, men jeg lukker den lige. Så går jeg ind i mine arkiver igen. Og så trykker jeg igen på rejsen til den sidste by. Og så skal I se her lige om lidt. Den skal lige vågne lidt. Jamen, det tager lidt tid. Det er ikke hi-fi, det er low-fi, det her. Nu skal I bare se her. Det kommer lige om lidt, og vi prøver lige at vække den igen. Sådan. Trykker. Jeg skal lige se. Selve omslaget på benet var af et gråt mat. Lige præcis. Der er nogen, der har snakket om, at de synes, jeg læser lidt for hurtigt herinde. Nu skal I se, det kan man faktisk gøre noget ved. Man trykker på de 3 prikker nede i hjørnet, og så går man ind på afspilningshastighed. Sådan der. Der kan man så sætte den op og ned i forskellige afsnit. Så man kan trykke på pilen nedad. Man kan sætte den ned til 0,9 fart. 0,9 del 90% af min indtalingshastighed. Og det giver faktisk lige lidt mere tid til måske at nå at høre, hvad det egentlig er, der bliver sagt. Så det kan også sætte ned på 0,85%. Men så synes jeg, den bliver lidt for slæbende. Men det kan du arbejde med og lege lidt med. Godt, jeg håber, at det var godt og informativt, og at du nu har mod på at gå ind og lytte til min lydbog. Så må du have en god dag. Ha' det rigtig godt. Hej.